Jeg kan læse. I dag skal vi snakke om skolen. Og I skal fortælle lidt om, hvordan det er at gå i fransk skole. Det danske system er indrettet sådan, at vi fra 3 til 6 år går i børnehave, og så herefter så starter børnehaveklassen, og så op til 9. klasse på en folkeskole. I Frankrig der er det væsentligt anderledes skruet sammen. Hernede der starter man i skolen, når man er 3 år gammel. Der starter man i noget, der hedder École Maternelle, fra 3 til 6 år. Og det er så der, hvor vi i Danmark tænker, wow, 3 år gammel er i skole. Ja, det er jo ikke en skole, som vi kender den danske skole. Man kan måske sammenligne det lidt med, at det er en 3-årig børnehaveklasse. Du har ikke fri leg, som du har i en almindelig børnehave i Danmark, men du har mere voksenstyret leg. Du har stadigvæk børn, der skal samles i rundkreds, der skal, man rækker hånden op, og hvis ikke man opfører sig ordentligt, så ryger man altså også ud for døren. Man lytter, når læreren taler. Legen er voksenstyret i den forstand, at det er lege, hvor der er et læringsperspektiv bag. Det er lærerne, der sætter legen i gang. Og den frie leg, den er der egentlig mest i ydertimerne, altså morgenen og lige før om eftermiddagen. Når man har gået i École Maternelle fra 3 til 6 år, så ryger man i École Élémentaire, og det er altså der, vores børn går. Der går man fra man er 6 år gammel, op til man er 11 år gammel. Herefter der kommer man på collège, fra 11 år op til 15 år, og efter der går man på lycée, som svarer til lidt det danske gymnasie. Der går man fra man er 15 år til man er 18 år gammel. Og så herefter, så vælger man så, hvad man så vil. Synes I, det er svært eller nemt at gå i fransk skole? Svært. Nemt. Nemt? Ja. What? Hernede, der går man kun i skole 4 dage om ugen, altså mandag, tirsdag, så har du fri onsdag, og så har du skole igen torsdag og fredag. Så vi har altså en 4 dages skoleuge, og det er super, super fedt. Det giver virkelig sådan en... Børnene er meget mere motiveret for at komme afsted, fordi at de ved, okay, når jeg har fri om 2 dage, så er det fri igen. En almindelig skoledag hernede starter kl. 9, og så er den slut 4:30 om aftenen. Men i det, der har man altså også 1,5 times frokostpause. Og der kan man så vælge som forældre at hente børnene, så de kommer hjem og spiser til frokost, eller man kan vælge, at de skal spise i kantinen, hvor de får en 3-retters menu af skolekøkkenet. Man har ikke madpakker med, eller snacks, eller vandflasker, eller noget. Det foregår altså i kantinen. De fleste franskmænds hverdag er faktisk også skruet sådan sammen, så at de har fri midt på dagen til at kunne hente børnene til frokost, og så komme over med dem igen. Det er også nogle gange sådan, at det er bedsteforældre, der kommer og henter de små børn fra skole, så de kommer hjem og spiser mad hos dem, og så afleverer de dem igen efter, når frokostpausen den er slut. Hvad er det sværeste ved skolen? Det er nok at skrive. Nicolas og Amelie skal begge to skrive skråskrift, altså formskrift, og de er meget, meget pernæbne med, at det skal være fuldstændig korrekt. De skal skrive utrolig småt. Altså nogle gange tænker jeg sådan, jeg synes det er svært. Det franske system kan godt på nogle områder være en lille smule gammeldags. For eksempel så er man ikke dus med sine lærer. Man kalder dem madame eller monsieur, altså herre eller fru, og så deres efternavn. Jeg ved ikke lige, hvad min lærer hedder, men jeg kan i hvert fald bare altid få mit ræs. Når skolelæreren kommer, rejser vi os alle sammen op, og så stiller vi os bare, og så når hun går igen, så må vi sætte os ned igen. Til gengæld er de super langt fremme, når det kommer til kreativitet og poesi og musik og de der malerier og sådan noget. De er meget, de er meget kreative i forhold til deres fag og deres tilgang til læringen. Den foregår meget sanselig. Musik, det er meget andet hernede, end det er i Danmark. Så det kommer der sådan et bandagtigt, og så synger de nogle sange for os, og spiller nogle sange for os på en masse instrumenter, ikke? Spiller I også på trommer? Nej, ikke på trommer. Vi spiller på trompet, spiller på sådan en lang en
Jeg ved ikke, om I har set den, men det er sådan en... agtig. Og så sådan en, og så spiller vi på fløjte, eller nogen, der spiller på. Og så er der en, der spiller på sådan en rigtig stor ting, hvor den lyder sådan meget højt. Og så er der også en anden, som lyder sådan... lyd, ikke? og så, hvad hedder det? Altså den, jeg spiller på en opera, den er der også. Er du blevet god til det? Ja, jeg blev virkelig god. Jeg kan snart synge en sang endda. Det, der også er anderledes her kontra Danmark, det er, at du afleverer... Jeg har aldrig været oppe i deres klasselokaler, for eksempel. Man afleverer børnene ved porten, og så går de selv ind i skolen. De går i 2 klasser. De går i den almindelige skoleklasse, og så går de egentlig også i en specialklasse for børn, der ikke snakker fransk. Der er meget få børn i den klasse, og det er super, super godt. Deres lærer er virkelig, virkelig dygtig og virkelig, virkelig sød. 2 kommer fra Spanien. 1 kommer fra Sri Lanka, og en anden kommer fra Frankrig. Og så kommer mig lige fra Danmark, og så er en, der kommer fra Indien. Og så laver vi sådan en leg, Morsummerpelle, Amelie eller Nicolai. Morsummerpelle, Nicolai, så hvem der er ved siden af hende. Ja. Er I blevet gode til at snakke fransk? Ja, det vil sige, at vi er i hvert fald blevet bedre. Før kunne jeg kun sige, bonjour, Morsummerpelle, Nicolai, eller... Det var det, jeg kunne sige. Et voilà Amelie, et voilà maman, et voilà papa. Nu der er vi blevet meget bedre. Ja. Noget andet, som jeg ikke havde tænkt over hernede, men det er jo, at vores børn går på en eller anden måde i dobbeltskole, fordi i skolen, i den franske skole, der lærer de jo fransk, og de lærer matematik og alle de der ting, som de skal. Men der kommer også et tidspunkt, hvor vi ikke skal være her mere, og der skal de jo tilbage i den danske skole formentlig. Men hvis ikke vi lærer dem at læse og skrive dansk, så har de den chance, når de kommer tilbage. Men det kan godt nogle gange være en lidt udfordring at presse ind, hvornår at vi kan gå i dansk skole, fordi de har også lektier for med hjem fra Frankrig, fra den franske skole. Så det kan godt nogle gange være en lille smule et puslespil. Og også, man kan sige, motivationen for børnene er heller ikke særlig stor, netop fordi, at de går længe i skole i den franske skole. En is. Nu er ko i en bil. Det har været svært for vores børn at starte i den franske skole, fordi den er så anderledes end den danske. Nicolas især, han vidste jo, hvad han savnede på en eller anden måde. Han har jo gået i dansk skole før, så derfor så har han også noget sammenlignet med. For Amelie har det været nemmere, fordi det har været, måske fordi det har været den første skole, hun har gået på. Der er også et andet aspekt i det, og det er, at i Amelies alder, da de er 6 år gamle, der leger de stadigvæk rigtig, rigtig meget. Så derfor er det nemmere at komme ind i legen, selvom man måske ikke lige snakker samme sprog. Hvor i Nicolas alder, han er 8, han bliver 9 lige om lidt, der leger det ikke lige så meget mere. De går mere rundt og snakker sammen. Og der kan det være svært, når man som udlænding ikke lige kan være med på det. Farvel! Hej hej, vi ses i næste video! Ja, vi ses i næste video. Flagermus. En frem og en, den er også ved at komme, den der. Ja, og hernede, der har jeg også 2 tænder, der går hurtigt op.